Se lige en fin blonde, og i det hele taget en fin kjole. Vi har lige syet den her kjole efter det her Poppy-magasin, som er et super godt børnesymønstremagasin med dansk syvejledning. Men her på kjolen, der satte vi en blonde på ærmerne, og det vil jeg gerne vise jer nu, hvordan man fint sætter blonden på. Så vi har her noget, der ligner forneden af et ærme og noget blonde. Og så skal I se, hvordan I gør det på maskinen. Jeg har sat min kantstikningsfod på, altså det vil sige, at jeg har en trykfod på med et styr, hvor jeg ligesom kan lægge blonden opad. Og det betyder så, at her sidder styret i midten, så jeg skal lige rykke min nål et par millimeter til venstre. Og nu rykker jeg så lige min nål lige et par millimeter til venstre. I kan se, at nålen den flytter sig. Sådan der. Her har jeg ret siden af stoffet, og så lægger jeg blonden på. Jeg har forberedt ved, at jeg har kantet mit stof. Det kunne enten være med zigzag, eller som her med en overlock. Og så lægger jeg simpelthen blonden på. Jeg har lagt en centimeter sømmerum til min oplægning, så blonden ligger den centimeter oppe. Så bruger jeg styret til at lægge blonden opad. Og i og med, at jeg har flyttet min nål en smule til venstre, så rammer stikningen lige ned i kanten af blonden her. Sådan her. Så jeg skal koncentrere mig om at følge en centimeter her, fordi det er den søm, jeg har lagt til. Og så simpelthen ligge ligesom blonden op ad styret. Så går det derudad. Så har jeg altså blonden syet på fuldstændig fint og lige her i kanten af blonden. Et lille pres med strygejern vil være rigtig fint, hvor vi ligesom bukker kanten op her, og så lige får presset kanten skarp. Så fik jeg presset min kant, og jeg er klar til nu at lave en stikning, så jeg kan holde mit sømmerum på plads. Og jeg bruger stadigvæk kantstikningsfoden. Nu flytter jeg så bare nålen helt over i venstre side. Så er vi helt over. Og det vil sige, at jeg kan stadigvæk bruge mit styr til at køre lige op ad blonden med, og så lave en bred stikning her. Og det er tungen lige i munden, men jeg har styret at køre efter. Og så har jeg en fin påsyet blonde, der ligger ens hele vejen. I får den lige her på bordet med den her baggrund. Den ligger fuldstændig ens hele vejen. Blonden er lige bred, og vi har en fin stikning, der holder sømmerummet. Så en rigtig sød afslutning. Det kan være mange forskellige typer bånd. Det behøver ikke lige umiddelbart at være blonde. Men flot og rent billede, man får på den måde. Så en kantstikningstrykfod er rigtig god. Den fås til de fleste Pfaff symaskiner og Husqvarna Viking. Så det var lige et lille fif til, hvordan I får nogle flotte afslutninger. Stoffet her har jo en helt fantastisk bord i sig selv. Så ærmet det skulle også være med en fin kantafslutning. Og det var som sagt poppybladet her, vi havde brugt til at sy kjolen efter. Rigtig god fornøjelse.